Jeg skal lige give en kort introduktion til Google Drive, når man er logget på med sin skolebruger. Det kan du enten gøre fra Elevintra, eller bare ved at gå op i en browser og så skrive drive.google.com, og så logge ind med sit brugernavn, som er sit Uni-login. Det er altså ikke her, for jeg har lige en testbruger, men ellers det, der står i ens Uni-login, så elev.hornbæk-skole.dk. Så vil man komme ind på mappen herinde, der her mit drev. I kan se, at jeg har lidt filer til at ligge herinde, og det fungerer som så mange andre systemer af en stifinder. De vil fungere. Jeg kan oprette filer herinde, og jeg kan flytte rundt på filer. Herude i siden, der kan jeg se mit eget drev. Jeg kan se, hvis der er andre, der har delt noget med mig, og jeg kan se, hvad det er, jeg senest har arbejdet med, og hvis jeg har markeret nogle ting, så kan jeg også se det. Men jeg vil gå op her på mit drev og lige klikke heroppe. Og så vil jeg prøve at lave en ny fil, og det kan jeg gøre ved at klikke op på ny, og så får jeg en række muligheder. I kan se, at jeg har 3 umiddelbare muligheder hernede. Jeg har Google Docs, det er et skriveprogram. Jeg har Google Sheets, det er et regneark. Og jeg har Google Slides, det er et præsentationsprogram, der for eksempel minder lidt om PowerPoint. Og jeg har en række muligheder for at tilknytte flere apps hernede, hvis jeg vil det. Så længe jeg bruger de her 3 herinde, jeg kan for eksempel prøve at tage Google Docs, så er det så smart, at det hele bliver automatisk gemt, når jeg skriver i det. Det gør det ikke nødvendigvis i de andre apps, men herinde kan jeg for eksempel starte med at skrive en overskrift, og det kunne måske se pænt ud, hvis det var et lille V, og jeg kan skrive mere tekst hernede, og alt det her, det kan jeg selvfølgelig formatere præcis som jeg vil, og ændre på, og jeg har alle de her muligheder heroppe, som altså minder om en hvilket som helst andet kontorprogram, jeg kan bruge. Jeg kan navngive dokumentet heroppe ved at skrive det, for eksempel test 1, og I kan se, der står her, at det hele er gemt, så alt bliver automatisk gemt herinde, mens jeg skriver i det. Jeg kan også vælge at gå ind og dele det med andre personer. Jeg kan se i øjeblikket, at det er kun tilgængeligt for mig, men på den blå knap heroppe kan jeg trykke del, og så vil jeg kunne skrive navnet på en person, jeg ønsker at dele med. Hvis det nu så for eksempel var Camilla, jeg vil dele med, så vil jeg kunne gøre det her, og dem, der er på skolen, der her Camilla, de vil automatisk poppe op, og så er det bare at vælge at sige, må hun redigere det, må hun kommentere det, eller skal hun kun kunne se det, og hun kan for eksempel godt få lov til at redigere det, og så kan jeg trykke hernede på send, og så vil den del af det fuldstændig virke. Når jeg er færdig med at bruge det, så kan jeg bare ryste det ned, og dokumentet vil automatisk være oprettet herude. En af de andre muligheder, man kunne se her, det var, at man kunne oprette mapper i stedet for. Det kunne være, at jeg vil have en mappe til nogle fag. Jeg vil have til dansk, så kan jeg oprette den mappe. Kommer her som mappe, og jeg vil kunne tage den her fil her, og jeg vil bare kunne trække den for eksempel op i dansk mappen her. Det kræver så, at jeg gør det rigtigt, og jeg hiver den inden for i dansk mappen der, og så vil den så ligge hernede i stedet for og ligge hernede. Så sådan kan man simpelthen bare flytte rundt med tingene. Men det vil også være smart at have sådan et fælles klassedrev, og det er der også en mulighed for, det er, at alle klasser har deres egen klassedrev. Der får du opgivet en adresse af dine lærer, og når du er logget ind på vores drevløsning, så går du herop i adresselinjen, og så taster du den adresse ind, du har fået. Prøver jeg lige at taste en adresse ind heroppe for eksempel, og klikker på enter. Og så vil jeg komme frem her, jeg kan se, at det er 2007 jeg har fået det fat i her, og det jeg skal gøre her, det er, at jeg skal klikke på den blå knap, der står her Føj til Google Drive. Det skal jeg kun gøre én gang det her, så nu er jeg bundet sammen. Og kan jeg klikke på logoet heroppe igen, og i al fremtid, når jeg logger ind, så vil jeg have en delt mappe heroppe, der hedder årgang 2007, som så er sådan en fælles mappe for klassen her. Og hvis jeg klikker på den, så vil jeg bemærke, at der er 2 forskellige mappetyper herinde. Der er noget her fælles mapper, der er noget der her kopimapper. Og forskellen på de her 2, det er, at hvis jeg går i en fælles mappe, det var også et eller andet testdags, der lå herinde. Det er altså nogle filer, der ligger herinde, som alle kan arbejde i. Alle kan gå ind og skrive præcis, hvad de vil i dem. I modsætning til det, så er der kopimapperne. Kopimapperne er lavet sådan, at det kun er læreren, der kan ligge ud, og som elev kan man tage en kopi af det. Det vil sige, at man kan altså ikke arbejde i det samme. For eksempel, hvis jeg skal arbejde med højde. Min lærer har lagt nogle ting ud her, når jeg skal arbejde med, men jeg vil bemærke, at jeg ikke vil kunne skrive i cellerne. Jeg kan ikke rigtig gøre noget, selvom jeg forsøger. Og det er fordi, at det er ikke noget, vi skal sætte arbejde sammen med i klassen. Det er noget, hver selv skal arbejde med. Så vil jeg skulle gøre det. Jeg trykker på filer og lave en kopi. Nu bliver der automatisk lavet en kopi til mig af den. Jeg kan kalde den, hvad jeg vil. Nu vil jeg ikke have den til at have kopi. Jeg vil bare have den til at have elevers højde. Og så klikke OK. Og så bliver der nu indlæst en ny kopi heroppe, og den vil jeg kunne arbejde i og kunne skrive de ting, jeg vil. Og den vil automatisk blive gemt herude på mit drev. Hvis jeg klikker her, så kommer den til at ligge her.
og jeg vil så kunne trække den op i en anden mappe, hvis jeg hellere vil bruge den derop. Så det var sådan en ultrakort introduktion til, hvordan det virker med Google Drive.